I den her video vil jeg vise, hvordan du resubscriber til en klub, du har været en del af på et tidligere tidspunkt. Dit udgangspunkt er din fighter-profil, som vi er inde på her, hvor vi altså kan se den blinkende røde bjælke, at vi er inaktive. Alle klubber, vi tidligere har været medlem af eller er medlem af, vil stå her. I det her tilfælde har vi kun været medlem af My Fight Book Club. Havde vi været aktive medlemmer, jamen så vil vi kunne se, hvilken plan vi havde abonneret på her ved siden af. Så vi skal altså resubscribe til My Fight Book Club, og det gør vi igennem dashboard-funktionen. Så vi klikker på dashboard. Her har vi 3 muligheder. Vi kan subscribe til My Fight Book Club, vi kan købe Medical Book, eller vi kan opdatere vores kortinformationer. Vi vil gerne resubscribe til klubben, så vi trykker på subscribe for My Fight Book Club. Så er der preselected My Fight Book Club her. Havde jeg tidligere været en del af flere forskellige klubber, jamen så vil der være flere i drop-down-menuen her. Og så kunne jeg vælge, hvilken klub jeg gerne vil resubscribe til. Vi vil altså gerne resubscribe til My Fight Book Club, så den lader vi stå som den er her. Og hernede vælger vi, hvilket abonnement vi skal være en del af. Jeg kunne godt tænke mig, lad os se, at være på den, der hedder Free Plan. Det lyder jo dejligt. Så trykker vi på gem. Her kan vi så se, at Free Plan, den koster 0 kroner. Der er ingen registration fee. Og intervallet er per kvartal. Så udfylder vi vores kortinformationer. Og så trykker vi på gem. Så river vi tilbage på dashboard, og nu kan vi se, at den knap med resubscribe, den er væk. Det vil altså sige, lad os gå ind på profilen. Vi er blevet aktive igen. Nu kan I se, at vi er altså subscribet til Free Plan hos My Fight Book Club, og vi er blevet aktive. Så har vi adgang til vores normale medlemsfunktioner, som f.eks. check-in, og vi er altså en del af klubben igen.